Vektor. Vektor bliver ofte anvendt i matematik. Det har ofte noget med størrelser at gøre, f.eks. talværdi, og fællesnavn for de størrelser er vektor. Der skal muligvis være et begyndelsespunkt, og det kan betegnes A, og et endepunkt, som betegnes B. Og tal bliver ofte betegnet som skalar, og skalar er altid noget med længde, arealer og omfang. Derudover, når man skal afbilde en vektor, så kan man gøre det ved hjælp af et linjestykke, altså fra A til B. Og betegnelse af vektor er lige med AB og en pil til højre, eller V og en pil til højre. Og to vigtige begreber, man skal bruge, når man regner med vektor, det er vektorens størrelse og talværdi. Og generelt om vektor, det er, at man skal kunne angive retningen og størrelsen på den. Og man kan også finde koordinaten mellem to punkter, f.eks. A til B. Og man kan også bruge vektoren mellem to linjer, og så finde koordinaten mellem dem i koordinatsystemet. Og dernæst kan man også kunne beskrive B's retning, altså vektor B's retning, ved hjælp af at skrive x over y, eller x, y. Det er så, man skriver det. Og så når vi kommer til at kunne skrive koordinat for to punkter, så skal vi bruge formlen x2 minus x1 over y2 minus y1. En god metode til at kunne finde det er at tegne en figur, eller en tegning, eller en trekant, fordi får man godt overblik over det. Og så har A, så vil jeg skrive A ved det ene punkt, og B ved det andet punkt. Så A får koordinatsættet x1, y1, og B x2, y2. Og så siger man så x2 minus x1 og y2 minus y1. Derudover kan man også lave et koordinatsystem ud af det. Altså lave en linje fra A til B. Så B har jeg givet koordinatsættet minus 3, minus 5, og A koordinatsættet 5,1. Og så kan man så regne koordinatet ud fra de punkter ved hjælp af formlen, som var x2 minus x1 over y2 minus y1. Så det bliver minus 3, minus 5, og minus 5, minus 1. Og så får jeg så koordinatsættet minus 8 over minus 6. Men så når man har en opgave, hvor man skal finde ud af vektoren, og hvor man ikke har et bestemt punkt, så kan man afpille vektoren fra et vilkårligt punkt i planet. Det vil jeg så komme videre på nu. For eksempel når man har B's vektors, har vektor B, og man skal bestemme længden, så kan man så bruge formlen B er lige med x i anden plus y i anden, og så lave den om til kvadratråd af x i anden plus y i anden. Og dernæst har jeg så valgt tallene minus 5 og 2, og så har jeg så tegnet en trekant for et bedre overblik, så minus 5 i den hosliggende og 2 i modstående, og så b i spidsen, eller planet i spidsen, og så kan jeg så indsætte tallene i formen, så det bliver så kvadratråd af minus 5 i anden plus 2 i anden, og det bliver så 5,39, og det er så facit. Det var så det.